stoler ikke en skid på dig, siger drengeren til mig. Drengeren, jeg hader dig. Du ryger som den første, hvis jeg prøver dig. Så... Fuck! Idiotisk! Fred, du ved godt, hvis jeg får et tidspunkt, må jeg bare få lov til at pille dig ud. Jeg gør det. Jeg gør det. Ved, altså hvad jeg siger. Drago, jeg lover dig for, at jeg piller ham ud med det samme, hvis jeg er på din side. Der er sgu ikke nogen grund til at være på nogen drag, side. Nej. Du er i morgen, du ved godt, du er i morgen. Ja, men velkommen. Du er i morgen. Ja. Du er ude i morgen, Drago. Din fucking idiot. Du stod så godt. Du ødelagde det for dig selv. Kan du forstå det? Din paranoia idiot, altså. Du stod så fucking godt. Med hvem? Med mig! Jeg er egentlig ligeglad, om jeg svigter, Frederik. Det siger mig ikke noget. Jeg er egentlig ligeglad, om jeg svigter nogen som helst inde på det hotel. Smule seng, altså. Ned og sov. Sådan gør man nar, altså. Har du noget at sige, eller hvad? Ikke til en bum som dig. Jeg har fucking hjulpet dig i 3 dage, jeg har. Hvad har du hjulpet med? Med alle ting, hvad, med alle ting. Med hvad? Med alle ting. Jeg prøver at hjælpe dig. Jeg vil have dig viderespillet, ikke? Ja, men jeg er her stadigvæk. Og den dag, jeg rører ud, så kan du sige alle de her ting. Ja. Fint. Så kører det også spil. Altså. Jamen, jeg kører ikke mit eget spil. Du kører det også spil? Nej, jeg kører ikke mit eget spil. Hvem spiller du sammen med? Jeg spiller sammen med Darken. Hvilke piger har du på dig i aften? Jeg har ikke nogen piger på mig. Godt, fint. Jeg er helt alene. Så du har Darken, så I to bøsser, der sådan knipper den anden røv, eller hvad? Der er en bøsse. Jeg kalder bevidst Drago for bøsse sammen med Darken, fordi at det ved jeg provokerer mig for mig op i et røde felt. Hvilke piger har du? Graver det dig, hvilken piger jeg har? Du har ikke nogen piger, mand! Fint. Du har din fucking bøsse, mand! Du kan stå og snøre med! Det er dig, der er bøsse. Det er flot. Det er dig, der er en lille homokane. Jeg tror, han er frustreret. Så tror jeg, han med sin højde og drøjde kan skræmme lidt, måske. Men den går bare ikke hos mig. Jeg hjælper dig foran alle. Jeg har hjælp dig foran alle. Jeg peger igen. Jeg peger igen. Jeg peger igen. Jeg peger igen. Jeg siger til dig, lad være med at pege. Hey. Giv slip.